lige starte med at sige tak for invitationen til at åbne klimakonferencen her på Ferskvandscenteret i Silkeborg. Og tak til Market Network for det store arbejde med at få konferencen stablet på benene, sammen med Aqua Erhverv Silkeborg og bystedet Region Midt. Og så er det jo herligt at se den opbakning, der er fra de mange udstillere her på konferencen. Vi er jo samlet her som et led i klimatopmødet i København til december. Kombineret konference og messe, det vil sige, at der bliver messet lidt her, der bliver konfereret lidt herovre fra, så er der jo messe, så kan vi besøge de forskellige stande, blive lidt klogere på klima og det emne, vi skal arbejde med. Først vil jeg lige rose arrangørerne, for jeg synes, det er en utrolig god timing, at man lægger en dato på den her klimakonference den 24. november, og så får Lars Løkke til i dag at gå ud og lancere, at Danmark nu får en meget betydende post i EU-kommissionen, nemlig at Connie Hedegaard bliver klimakommissær. Det synes jeg er rigtig godt. Hvordan vi arbejder med klimastrategi i Silkeborg Kommune. Er i øvrigt de store klimaudfordringer, vi står overfor. At man sidder tilbage og tænker, hvad fanden skal vi gøre? Det vi er kommet for at tale om i dag, det er jo klima eller miljøet. Det er noget så pragtfuldt som en brun rotte, eller en vandrerotte, om man vil. Og det er jo altså nogle af dem, vi mærker her og nu. Vi vil jo alle sammen huske citatet fra Anders Fogh, da han sagde, der er ikke en padde, der er ikke en fugl, der er ikke en fisk, der har fået det dårligere under den her regering. Til gengæld kan vi så forstå, at rotterne, de har sgu fået det rigtig godt. Så noget af det første, jeg gjorde, det var, at jeg fik en cigaret herude, og I var altid nysgerrige folk på den her regn. Fordi der kom en hundeluftende dame hen, og så spurgte hun så, hvad er det for en vigtig person, der er her? Så sagde jeg, det ved jeg ikke, jeg har selv lige kommet. Men der må der være en kongelig eller en minister, så sagde jeg, det kan jeg ikke svare på. Men hvad laver sådan en sikkerhedsvagt som dig så her?